이곳은 덴마크의 유명한 부촌. 세실리는 상위 1%의 부자입니다. Hej. Hej, Cecilia. Hej. Kom lige op til mor. 화목한 가정까지 이뤄 그야말로 완벽한 삶을 살고 있죠. 그러던 어느 날 옆집에 사는 친한 친구가 놀러 오는데 Hej, godt at se dig. I lige måde. I figured this is where you were, Ruby. 친구는 본인의 가정부 루비도 데려왔죠. 루비는 무언가 눈치를 보는가 싶더니 단둘이 있게 되자 세실리에게 다급한 듯 말을 겁니다. Cecilia, wait. I need to talk to you. What's the matter? I need your help. 지금 일하고 있는 캣의 집에서 빠져나올 수 있도록 도와달라고 합니다. I don't think I can stay with Rasmus and Katarina anymore. You've always been so nice to me. 하지만 루비는 친구가 고용한 사람이었기에 세실리는 자기가 나설 일은 아니라며 부탁을 거절하죠. Thank You you for should talk that. to them. They can help you. Please, Cecilia. No, I can't do that. It's my neighbor. 때마침 캣이 루비를 호출하며 대화는 급히 끝나고 맙니다. Let's go. 세실리는 무언가 찜찜한 기분을 느꼈지만 이내 별일 아닐 거라 생각했죠. 그리고 다음날 아침 일찍 친구 캣이 찾아옵니다. Har I set Ruby? 다짜고짜 루비의 행방을 물어오는데 Nej, ikke siden i går. Hun er væk. Hvad mener du med væk? Hun sagde ikke noget til dig i går. Nej, så jeg forstår ingenting. 평소 루비와 친하게 지내던 세실린의 가정부인 엔젤에게도 물어봅니다. Angel, have you talked with Ruby? Did you talk to her? No, I haven't talked to her. I'll go and try to call her then. No, Yes, nej, jeg good har idea. prøvet. Den er Bare gør det. slukket. Ja. Nå, jeg er forsinket. Er du ikke sød at sige til, hvis der er Jo, selvfølgelig. 문득 세실리는 어제 일이 생각납니다. Cecilia, I need your help. 루비의 간절했던 표정이 마음을 자꾸 파고들죠. 그리고 그날 오후 세실리는 캣의 집에 방문합니다. Du kunne ikke mærke noget på Ruby i går aftes, da I kom hjem? Jamen, nej jo. Altså, hun har jo hele kælderen for sig selv. Så vi kommer hjem, og hun går ned. Jeg tror jo bare, hun skal ned og sove. 그날도 평소랑은 다를 게 없어 보였다고 말하죠. 그때 두 사람의 남편들이 퇴근을 하고 함께 옵니다. Er hun kommet hjem? Nej, det er hun ikke. Jeg synes altså, I skal ringe til politiet. Altså, hun er en voksen kvinde, Cecilia. Hun har ikke været hjemme i hvad, 24 timer? Er det ikke? Har I tjekket, om hendes tøj stadig er der? Du det? Ja. Nej, det har vi da ikke. 루비의 고용인들은 사람이 사라졌음에도 자발적으로 도망을 갔을 거라고는 생각하지 않는 듯했죠. Er det ikke en meget god idé lige at... 그렇게 루비의 지하실로 향해 보는데 Altså, hendes tøj er her endnu, så det har hun da ikke taget med. Ej gud, er det hendes, den der? Ja, det må det da være. Godt nok vild, hva'? Ja, hende har vi sgu da aldrig med. Lad mig se dig en gang. Lille dreng bare. 그때 뭔가를 발견하는 세실리. Ej, er det ikke jeres gamle nannycam? Gud ja. Alt det her gamle lort, det skal bare ud. 서랍도 확인해 보는데 Hvis hun har rejst, vil hun så ikke have taget sit pas med? 작정하고 도망을 갔다기엔 모든 것이 제자리에 그대로만 있었죠. 집으로 돌아온 세실리와 남편에게 Were you in her room? 가정부 엔젤이 말을 겁니다. 엔젤 역시 루비와 같은 필리핀 출신이었죠. Yes. Her passport was still there. Where would she go? Something bad happened to her and just... And I know that they will call the police in the morning if she doesn't show up. Wait, what? No one is looking for her yet? No. Angel, everything will be fine. I promise you, we'll find her. 그런데 그때 세실리는 문득 어제 아침 일이 떠오릅니다.
혹시나 하는 마음에 어제의 쓰레기통을 확인해 보는데 Fandt du noget? 캣의 남편 라스무스가 나타납니다. Nej, desværre, de har tømt den. Så. Nå. I ringer til politiet i morgen, ikke? Ja, ja. Selvfølgelig gør vi det. Okay. 집으로 돌아온 세실리는 남편에게 자신이 봤던 것을 말해줍니다. Så hun må have forsøgt at undgå, at der var nogen, der fandt den. Tror de har været sammen? Cecilia, stop det der. 라스무스와 같이 사업을 하는 남편에게 세실리는 슬쩍 물어보라고 말합니다. Jeg synes, du skal tage en snak med ham. Spørg, om han har gjort Ruby gravid. Vi skal spørge, om han har begravet hende ude i baghaven. Så skal jeg komme her. Kom. Jeg tror ikke en skid på, at Rasmus har noget med det at gøre. 그리고 다음 날 이웃들이 모여 저녁 식사를 하는 자리. Skål. Jeg mener det. Tak. Skål. Og tak for en fantastisk middag. 한참 분위기가 무르익어가던 그때 Må jeg lige tale med Cecilie? Tak skal du have. 라스무스가 세실리에게 뜻밖의 말을 꺼냅니다. Og han har fuldstændig ret, når han siger, at du skal ikke gå til politiet med den graviditetstest. Jeg er 100% med på, at du ikke altid synes, jeg har været lige din kop te. Men den graviditetstest, den har vel ikke noget med dig at gøre? Rasmus har den der. Selvfølgelig har den da ikke noget med mig at gøre. Så er det vel i princippet heller ikke noget med dig at gøre, at jeg hjælper politiet lidt. Ej, men Cecilie, for fanden, det har alt med mig at gøre. Fordi Ruby boede hjemme hos os. For hvis du ikke holder din mund, så får pressen pludselig nys om det. Og så kører hele møllen. Og et øjebliks opmærksomhed, så er der klapjagt på det rige svin. Og det er der ingen, der er tjent med. 라스무스는 세실리의 남편과 동업을 하고 있기에 자신이 구설수에 올랐다간 남편 역시도 금전적 피해를 입을 거라 말해주죠. 다음날 근처의 한 경찰서 형사 아이샤가 출근을 합니다. Velkommen til. Det er en au pair, der forsvandt fra sin værtsfamilies hjem i forgårs nat. Du kører den bare selv, men du tjekker ind hos mig, ikke? Ja, selvfølgelig. Godt. 아이샤는 곧바로 캣의 집으로 조사를 나가죠. Hej. Aisha Petersen kommer fra Nordsjællands politi angående jeres au pair, som I har meldt savnet. Er du sød at tage dine sko af? Hvornår forlod hun huset? Ja, det ved jeg jo ikke, men vi var i hvert fald hjemme ved 9-tiden. Og så var det først næste morgen ved, jeg tror, 7-tiden. Da hun ikke var stået op, og jeg gik ned for at se til hende. Hvordan virkede hun om aftenen? Hun virkede normal. Så er jeg nødt til at spørge dig direkte, om hun havde en konflikt med et eller andet, der har gjort, at hun har stukket af. Nej, på ingen måde. Og det er du sikker på? 별다른 소득 없이 복귀하려던 아이샤는 동료 경찰에게서 뜻밖의 전화를 받습니다. Jeg har gennemgået hendes opkald, som du bad om. Sidste opkald er fra kl. 16.54 den dag, hun forsvandt. Til alarmcentralen. Så. 아이샤는 통화 녹음본을 들어보는데 Det er vagtcentralen Nordsjællands politi. Hello? Is this the police? I need to report something. Are you in any danger right now? I'm in trouble. Can you give me your name and location? This is not my house. But I can't help you if you don't give me any information. It's too late. Hello, ma'am? Are you there? Hello? Hun stak af midt om natten. Uden pas, uden kontanter, men ringede til alarmcentralen flere timer forinden. Så det giver ikke nogen mening. Okay, men i hvert fald så har jeg tjekket op på værtsfamilien. Vi har en anmeldelse på dem. For husbetakler tilbage i juni fra en nabo. Jeg tænker at tage ud og snakke med dem. 그렇게 신고한 이웃을 찾아가는 아이샤. Jeg hedder Aisha Petersen. Kom. 신고했다던 이웃집은 세실리 집이었죠. Du ringede til politiet den 19. juni om aftenen og klagede over husbetakler på Sundbyvænget 8.
Jeg har ikke ringet til politiet. Men opkaldet kommer fra din mobil på 81 92 06 09. Jamen, det er ikke mit nummer. Jamen, det må være... Det er Angels. Min au pair. Jeg deler familiepakke med hende, så... Jeg vil gerne have lov til at tale med Angel, hvis jeg må det. Ja. Ja, selvfølgelig. Tak. Jeg henter hende. Did you contact the police on the 19th of June? Yeah. Ruby texted me that Katerina and Rasmus were killing each other. Okay, so she asked you to call the police. Yeah. Angel, hvorfor har du ikke fortalt det? I don't want Ruby to be in trouble. Rubys sidste opkald, inden hun forsvandt, var til alarmcentralen 1654. I don't know anymore. Og til politiet med den graviditetstest. Jeg er 100% med på, at du ikke altid synes, jeg har været med. If you remember anything else I should know, just call me here. Ja, selvfølgelig. 그리고 그날 오후 아이샤는 또다시 캣의 집을 찾아갑니다. Jeg har en aftale med din mand. Er han hjemme? Hej. Jeg har bare et par opfølgende spørgsmål. Opfølgende spørgsmål. Det er ren hets. Det er ren chikane, det her. Ren chikane. Men faktisk har hun jo ret. Altså, jeg har været én gang, fordi at min hustru og jeg engang havde en lidt... Ja, nu underholder du så hele nabolaget med det. Ja, men hvad er det, de gerne vil vide? 그런데 그때 멀리서 엿보고 있는 듯한 캣 부부의 아들을 보게 되죠. Jeg skal fortælle dig en ting, som du godt lige kan skrive ned. De her kvinder, de rejser på den anden side af jorden for én ting. Og det er for at tjene nogle gode penge. Nu skal jeg også lige finde sig en mand, ikke? Og vores Ruby, hvad sagde hun altid, når hun skulle have fri? I have to go to church. Så meget tror jeg ikke, der er nogen, der går i kirke, vel? Og slet ikke i sådan en sag her. Det vil ikke overraske mig, hvis hun havde prostitueret sig selv. Så måske skulle du lige få undersøgt, hvordan de her kvinder tjener hurtige penge, i stedet for at komme her og chikanere min mand. Ikke? 그리고 다음 날 퇴근 후 집으로 돌아온 세실리. 그런데 꿈이라기엔 너무나 생생하고 의미심장했고 계속 고민을 거듭하던 세실리는 아이샤에게 모든 걸 털어놓기로 합니다. Jeg er ret sikker på, at Ruby tog en graviditetstest den dag, hun forsvandt. Så jeg så hende smide den i skraldespanden, og jeg fandt indpakningen. Hun er troende katolik, og hun er forlovet i Filippinerne, så ja, jeg tænker ikke, at en affære er særlig sandsynlig. Jamen, jeg tænker, at der er foregået noget, siden hun ville væk, ikke? Hvad tænker du, der kan være sket? Det er svært, det her, fordi Katarina Hoffmann er min veninde. Hendes mand, Rasmus, han... Jeg vil ikke løbe med sladder, men deres au pairs bliver sjældent de fulde 2 år. Jeg kan ikke slippe tanken om, at han måske har... 라스무스에게 억지로 당해왔을 거라는 추측이었죠. Jamen så må det jo være Rasmus, hun vil væk fra. 그 길로 경찰서에 나와 집으로 돌아온 세실리. Hej, skat. 하필이면 캣과 라스무스가 놀러와 있었죠. Og alle, der bare siger, at man skal vælge en filipiner, ikke også? Fordi de er så arbejdsomme og så pligtopfyldende. Og så bliver det altid fremstillet, som om det er os, der udnytter dem. Prøv, i virkeligheden så er det os, der er nogle naive ofre i det her. Ruby, hun stikker af uden et ord. Hvad gør Angel? Hun stjæler. 캣 부부는 경찰이 찾아왔던 이야기도 해줍니다. Til gengæld så har jeg en idé om, at der kommer en efterforsker, som mistænkte mig for at have fingrene lidt for langt fremme. Det er så frækt, altså dig, der ikke engang er til asiater. Det er du måske, mig. Hvad? Hvad? 갑자기 세실리의 남편 이야기를 꺼내는 라스무스. Du siger til mig, jeg synes faktisk, at Ruby er meget sød. Det var ikke det, jeg sagde. Det var ikke det, jeg sagde. Nej, det var det. Nå, jeg elsker jer meget højt, men nu skal jeg hjem. Ja. 그리고 그날 저녁 Hvad mente de egentlig med, at du synes, Ruby er sød? Jeg ved det ikke. Jeg det ikke. 마이클은 기분이 상했다는 듯 방을 나가고 마는데 깜빡하고 핸드폰을 두고 갔습니다. 세실리는 문득 남편의 핸드폰을 확인해보죠. 그런데
남편과 루비가 꽤 친밀한 연락을 주고받은 흔적이 있었고 단둘이 드라이브를 갔던 사진도 있었습니다. 한편 계속 수사를 진행 중인 아이샤. 루비의 방에서 가져온 소지품들을 확인해 봅니다. Nå, er det noget interessant? Nej, ikke noget særligt ud over det her. Dyrt sted for en, der lever af lommepenge, ikke? 명함에 적힌 고급 호텔로 향해 보는데 Jeg leder efter en forsvunden kvinde. Genkender du hende her? Nej, hende har jeg ikke set før. 호텔 식당의 직원에게도 물어보자. Ja, men hun har været før. Det er du sikker på? Ja, jeg har serveret for hende et par gange til kaffe eller frokost. Men har hun været her alene, eller? Nej, hun kom altid med en mand, lige eller sådan noget. Okay, hvordan så manden ud? Han var rimelig normal. Men han kørte en Porsche Taycan Turbo. Super fed bil. 꽤 결정적 단서를 확보했다 생각해 아이샤는 곧바로 이 사실을 보고합니다. Jeg kan gerne tjekke op på, hvor mange af den model, der er registreret i området. Så er du svar på bilen. Ja, der er kun 4 modeller på hele Sjælland. Den ene ejer har en gammel voldtægtsdom. En Mike Jensen. 차주 중 한 명은 세실리의 남편이었죠. Har han en voldtægtsdom? Den er 23 år gammel, men ja. Hvad skal jeg? Hvorfor har du ikke sagt til mig, at dig og Ruby skrev sammen? Så du har kigget i min telefon? Hvis Ruby var gravid, må hun jo have været sammen med hende. Og det tror du er mig. Du vil blive helt kuk, det ved du godt, ikke? 남편이 매우 의심스럽긴 했지만 문자 내용만 가지고는 불륜이라고까지 단정짓기에는 애매했습니다. 그리고 다음 날 Det er Cecilie. Hej Cecilie, det er Aisha. Har du tid til lige hurtigt at mødes? Jeg har nogle opfølgende spørgsmål. Ja, men det kan jeg godt. Hvor er du henne? 세실리를 만나게 된 아이샤는 루비가 사라졌던 당일 남편 마이크가 몇 시에 귀가했는지를 물어보죠. Ja, det har været altid sent, så... Mike er blevet set med Ruby på Skodsborg på Hotel. Op til flere gange hen over sommeren. 이로써 남편의 외도가 확실해졌다고 생각한 세실리는 큰 충격에 그대로 자리를 떠나버립니다. 남편에게 단도직입적으로 물어보죠. Hvor var du den aften, Ruby forsvandt? Hvorfor spørger du mig om det? Fordi jeg havde taget en sovepille. Jeg ved ikke, hvor du var, og jeg ved ikke, hvornår du kom hjem. Jeg spørger dig stille og roligt, hvor var du den aften, Ruby forsvandt? Spørger du mig, om jeg har voldtaget Ruby? Er det det? Du har gjort det før. 과거 남편의 성범죄 얘기를 꺼낸 것이었죠. Du kan få det der ud af din mund, mand. Jeg var på arbejde. 그 시각 아이샤에겐 전화 한 통이 오는데 Det er Aisha. Aisha, vi har en strandvasker. Det kunne godt være din au pair. Hvor? Tornbæk Havn. 그렇게 선착장으로 오게 된 아이샤는 잠시 후 이른 아침 세실리를 급하게 찾아온 캣. Skat. Ja, det er fordi politiet har ringet. De har fundet livet af en kvinde. Er det Ruby? Nej, jeg ved det ikke, men de vil have, jeg skal se livet, og jeg skal se hende, for at kunne se, om det er Ruby, og jeg kan ikke, skat. 이런 둘의 모습을 세실리의 어린 아들인 비고가 지켜보고 있었습니다. Kan Rasmus ikke gøre det? Nej, for hende til møde i Stockholm. Jeg kan ikke. Katarina, tag det roligt. Kom. Jeg kan ikke. Jeg gør det. 그리고 잠시 후 나가려던 세실리를 비고가 불러세웁니다. Mor, må jeg gerne lige sige noget til dig? Jeg skal afsted, skat. Jeg henter dig efter skole, så kan vi snakke sammen der. Hej. Hun kan ikke alligevel.
Så er det noget, jeg kan gøre? Ja, det er fint. Vi skal den her vej. Er du klar? 역시나 루비가 맞았습니다. Hej. 아이샤는 부검이에게 사인을 물어보죠. Dødsårsagen var drukning. Ellers var hun umiddelbart sund og rask. Var hun gravid? Ja, det var hun, men det vidste du. Det var en mulighed, ja. Hvor længe har hun været død? Men i hvert fald nogle dage. En uge. Hun kan være død samme nat, som hun gik hjemmefra. Ja. Men ud fra fosterets DNA kan vi vel bestemme, hvem faren er, kan vi ikke? Jo, det kan vi. Hvis du altså kan finde ham. Ja. Er du okay? Var hun gravid? Ja. 잠시 생각에 잠기던 세실리는 Aisha, jeg ved ikke, hvornår han kom hjem. 루비가 사라진 날 남편의 알리바이가 확실하지 않았다는 점과 두 사람이 사적으로 연락했다는 사실을 털어놓죠. Okay. Kvinden, der nu er identificeret som den 22-årige filippinske statsborger, Ruby Tan, arbejdede som au pair for finansmanden Rasmus Hoffmann, som bor lige herinde bag ved mig. 때마침 남편과 아들이 집으로 돌아오고 Viggo, vil du ikke lige gå op ovenpå? Jeg skal lige tale med din far. Jo, bare gå op. Det er fint. Det var mig, der identificerede Ruby. Jeg havde ret. Hun var gravid. Du ved godt, at politiet har kigget på dig. Har de det? Har du gjort Ruby gravid? Cecilie, stop. Har du gjort hende gravid? selvfølgelig har jeg ikke det. 마이클은 루비의 운전 연습을 종종 도와줬고 이에 루비가 감사의 의미로 몇 번 호텔에서 저녁을 산 것뿐이었다며 절대 불륜은 아니라고 합니다. Jeg har ikke været i seng med Ruby, det ved du også godt. 그리고 부모님의 싸움을 지켜보던 비고는 가정부의 방에서 엔젤을 기다립니다. Pwede tayong pumunta sa linggo sa simbahan. What are you doing here? I need to tell you something. Not right now, Viggo. I'm busy. I really need to tell you something. Viggo, not right now, okay? Magsisimula ang seremonya sa tanghali. 그리고 다음날 마이크의 회사에 경찰이 들이닥치는데 Må ikke gå derind? Hallo? De er i gang med et møde. Jeg hedder Aisha Petersen. Jeg kommer fra Nordsjællands politi. Jeg skal tale med Mike Winter Jensen. Det beklager jeg. Ikke? Så. Hvis I følger med mig. Og vi skal have bekræftet, hvor du var den 6. august om aftenen, da Ruby forsvandt. Jeg var her. Var du her alene eller sammen med nogle kollegaer? Systemet registrerer, når jeg går ind og ud med mit nøglekort. Der er også kameraer derinde. Skal jeg gå ind og skaffe dig de informationer? Det synes jeg ville være dejligt. Okay. Når du så ser det, er vi så færdige med hinanden? Kan jeg ikke love dig. Vel? Mike, hvis du gerne vil være fri for at se mig igen, så synes jeg, vi skal lave en DNA-test. Så skal vi have svaret senere i dag. Helt frivilligt. Det var ikke mig, okay? Jeg har ikke rørt Ruby. Det er ikke mig, der har gjort den gravid. Så lader vi den afgøre, om vi to vi skal se mere til hinanden. Ikke? Helt frivilligt. 그리고 다음 날 Værsgo. Svaret på den DNA-test, politiet bad mig om at tage. DNA 결과지에는 마이크의 DNA는 무관하다고 나와 있었죠. Kan du se, jeg er uskyldig? Jeg tror, det er en fucking joke, det her, Cecilie. Ved du, hvordan det er at vågne op hver eneste fucking morgen og skamme sig? Hva? Du er et ordentligt menneske. Du er et fucking værdifuldt Hold menneske. dog kæft! Ruby er død. Selvfølgelig er det dig, der er offeret, fordi du skal have taget et skide mundskrab. Stakkels Mike fucking Jensen. Jeg synes, vi skal kigge på familien. 한편 아이샤도 그 시각 마이크가 아이의 아빠가 아닌 것을 확인했습니다. 이제 아이샤는 다음 의심 상대인 라스무스를 찾아가죠. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Ved du hvad, så synes jeg, du skal tage din lille skide DNA-test, ligesom du gjorde med Mike.
라스무스는 흔쾌히 검사를 받겠다 말하며 대신 자신의 DNA가 무관한 것으로 나온다면 언론에 자신의 결백을 널리 알려달라고 부탁합니다. Tak. 그 시각 학교에 등교한 피고는 하지만 피고는 선생님의 말을 무시한 채 한 영상만을 보고 있었죠. 선생님은 곧바로 엄마인 세실리에게 연락합니다. Det er Cecilia. Ja, Kalle Hansen. Vigos klasselærer. Hej Kalle. Viggo, han legede med sin mobil i timen. Der opdagede jeg en video. Og det lader til, at Viggo har filmet jeres au pair nøgen. Hvad for noget? Altså, videoen den optræder i en tråd, som nogle drenge fra klassen har sammen. Og de har altså igennem nogle måneder delt det her temmelig upassende materiale. Okay, og hvem er de drenge? Udover Viggo, så er det Oscar. 오스카는 캣과 라스무스의 아들로 피고와는 어릴 때부터 친한 사이죠. Ferdinand, Carlo og Wolfgang. Jeg har også indkaldt de andre drenges forældre. De kommer om en halv time. Jeg vil bare lige snakke med jer først. Ja. Må jeg se den video? 세실리가 보게 된 영상은 루비의 방을 몰래 찍은 듯한 영상이었습니다. Altså, det her, det er ikke vores au pair. 곧이어 다른 학부모들도 모두 도착하고 도착한 학부모들 중에는 캣도 있었죠. Tak fordi I er kommet med så kort varsel. Altså, hvis det er bare nogle frække videoer fra nettet, drengene har delt med hinanden, er det så nødvendigt at involvere forældrerådet? Nej, altså jeg har set tråden på Carlos telefon, og der er andet end det. I hovedet af, at de bliver opvartet, de der skide au pairs hele dagen. Viggo har delt en nøgenvideo af sin au pair. Hende, der blev fundet død i Torbæk Havn? Ja. Må jeg se den video? Ja. Du har ikke? Godt. Tak. 캣은 영상을 그리 대수롭지 않은 듯 보더니만 Men han er jo ikke den eneste, der har delt videoer i den tråd, eller? Men der er jo ikke nogen tvivl om, at det er Oscar, der opildner alle de andre drenge, vel? Oscar skal politianmeldes. Det er en digital krænkelse. Ja, det her omhandler sgu da alle vores drenge. Det er da ikke kun Oscar, vel? 하지만 학부모들은 점점 오스카가 추범이라는 식으로 분위기를 몰아갑니다. 그러더니 급기야는 Oscar, han skal vel bortvises, skal han ikke? Jo, det skal han. Det er ren udskamning, det her, det er. Katarina, Oscar har delt seksuelt krænkende materiale. Selvfølgelig skal der have konsekvenser for ham. Også for hans egen skyld. Du skal stoppe med at udskamme min søn, du skal! Det er ikke noget med til det her. Cecilia er helt rystet lige nu. Hvad mener du? Skulle ikke bare slå? Jamen, du hørte sgu da, hvordan han angreb Oscar. Slå ham. Oscar har filmet Ruby, uden hun vidste det, Katarina. Det kan jeg sgu da ikke forsvare. Ja, men altså, det er ikke kun Oscar, der har været med til det der. Jeg troede, du sagde, at det er nannycam. Er de ikke brugt det mere? Det gør vi heller ikke, altså. Hold dog op. Jeg kan se det filmet op fra toppen af skabet. Jamen, jeg forstår det heller ikke selv. Jeg ved ikke, om Oscar og Viggo har leget med dig. Viggo har det, ja. Hold nu op, de laver sgu da alting sammen, de to. Ved du hvad? Jeg synes ikke, drengene skal ses mere. 그렇게 집으로 복귀한 세실리는 곧바로 비고를 부릅니다. Viggo? Viggo? Skat? Hvad er det, der sker? Skat, se lige på mig. Fortæl lige, hvad der er sket. Oscar, han har vist mig en video. Det er den på tråden. Det er ikke den på tråden. Det er en, han kun har vist mig. Sæt dig lige. Jeg skal lige vise dig noget. 오스카가 루비를 강제로 범하는 영상이었죠. Han sagde, at hvis jeg fortæller nogen om det, så vil han slå mig ihjel. 이로써 세실리는 사건의 내막을 알게 됐습니다. What's wrong? Oscar's the reason Ruby killed herself. 사실 그동안 비고는 세실리와 엔젤에게 여러 번 말하려고 했습니다. Mor, må jeg gerne lige sige noget til dig? Jeg skal afsted, skat. Jeg henter dig efter skole, så kan vi snakke sammen der. We're gonna right now, okay?
하지만 집안 어른들은 관심을 가져주지 않았고 결국 학교에서 영상을 보는 척 선생님에게 알린 것이었죠. No. Du skal ikke være her nu, Oscar. Oscar, du skal gå hjem nu. Michael, bliv her. 방금 전 비고와 세실리의 대화를 근처에서 우연히 듣게 됐다는 오스카. Du skal gå hjem. 오스카는 부모님에게 말하지 말아달라며 애원하기 시작하는데 바로 그때 Mike! 때마침 마이크가 귀가했죠. 마이클은 오스카를 집에 데려다주게 됩니다. Rasmus. Oscar, han stod pludselig hjemme hos os. Så han står derude, så jeg ikke kommer herind, så... 라스무스는 불과 몇 분 전 경찰로부터 충격적인 보고를 받은 직후였죠. 바로 라스무스의 DNA와 태아의 DNA가 50% 일치한다는 것이었는데 이 50%의 의미는 바로 De siger, det er muligvis ham, der har gjort hende gravid. Hvad gør man? Så min advokat vil foreslå det, jeg gør. Du er min ven, er du ikke? Så hvad foreslår du? 그리고 그날 오후 루비의 추모식이 열립니다. What are you doing here? You're not welcome here. I said leave! Kat, kom så. 그리고 다음 날 Yderste konsekvens vælger jeg meget gerne. Hej. Hvad laver I? Vi er ved at finde ud af, hvor Oscar han står rent juridisk. Juridisk? Ja, vi mener ikke, at politiet har noget belæg for at mistænke en voldtægt. Så vi skal have gjort det klart for dem, at deres insinueringer om, at Oscar skulle have voldtaget Ruby på baggrund af en eller anden nøgenvideo, han har delt på nettet, det er noget, vi bestrider. 그리고 루비가 오스카의 아이를 임신한 것도 하비아의 잠자리를 가진 것일 수도 있다고 말합니다. Oscar har vist Viggo en video af det. Hvad er det for en video? 라스무스가 갑자기 잡아떼는 이유는 오스카가 비고에게만 보여줬던 그 결정적인 증거 영상을 오늘 오전 캣이 직접 원본을 삭제해 증거를 인멸했기 때문입니다. 이를 아는 라스무스는 뻔뻔하게 나오기 시작하죠. Men altså, Oscar er et offer her. Hvis Ruby har valgt at have sex med en mindreårig, så er det hende, der har foretaget sig noget kriminelt, ikke min søn. Oscar har gjort Ruby gravid, Rasmus. Men altså, Oscar er et offer her. Og er der noget værre for en ung mand i dag, end at blive stemplet som krænker? 그리고 그날 밤 I er ved at fordreje alting. Ikke? Så sig dog bare sandheden. Det er dig, der ikke tør stå op imod Rasmus, fordi han er din største kunde. Jeg tror på Viggo. Nej, det passer ikke. Jeg kender Rasmus, han kommer til at køre hårdt mod hårdt. Kommer til at nægte den voldtægt. Kommer til at sige, at Viggo lyver. Ikke? Men vi kan heller ikke rive ham igennem alt det her. Jeg synes ikke, vi kan udsætte Viggo for det potentielt traumatiserende i at skulle vidne mod sin ven og blive anklaget for at lyve. Han er et barn. Han er et skrøbeligt sted. Han har brug for en mor og en far, og ikke for en politisag om noget, han knap nok forstår. Skat. Ikke? 그리고 그 시각 Svaret på din DNA-test har været stærkt oprørende for familien Hoffmann. De frygter, at Ruby har misbrugt Oscar seksuelt. Svin, mand. Og forældrene har slettet alle beviser. Jeg tror ikke på, hun har begået selvmord. Hvis hun var så troende, at hun ikke ville have en abort, Karl, så hun skulle da ikke begået selvmord. Tror du det?
Hun er et lille fucking nul i deres verden. Der er ikke nogen, der hjælper hende. Og de får lov til at slippe afsted med det. 그러나 거대한 권력 앞에서 신입경찰인 아이샤가 할 수 있는 건 아무것도 없었죠. 그리고 며칠 후 Det er Cecilie. Det er Asja. Cecilie, jeg bliver nødt til at bede dig om at overveje, om Viggo han må afgive vidneforklaring. 아이샤는 비고가 진술을 하는 것만이 유일하게 이 사건 조사를 이어갈 수 있는 방법이라 말합니다. Ja, desværre. Når der ikke er nogen video, så bliver det bare ord mod ord. Det vil vi ikke have, han går igennem. Så lukker min chef sagen i dag. Ja, det ved jeg. Det må han så gøre. Cecilie, hvis dine naboer de er villige til at destruere beviser for den voldtægt, deres søn har begået, hvad tror du så mere, de er i stand til? Aisha, der er ikke mere, jeg kan gøre. Vi har taget en beslutning. Hej, hej. Det var på grund af mig, de skændtes. At hvem skændtes? Din mor og far? Min mor Ruby. næste morgen var hun væk. 하지만 캣은 분명 루비가 사라지기 전 아무 일도 없다고 했었죠. 세실리는 캣에게 이 사실을 물어보러 갑니다. Hej, skat. Hej. Hej. Godt at se dig. Jeg synes... Du sagde, at du ikke havde talt med Ruby den nat, hun forsvandt. Undskyld. Hvad? Jamen, altså ikke fuldstændig ligegyldigt måske. Fortalte hun dig om voldtægten? Hvordan døde Ruby? Spørger du, fordi du tror, jeg har gjort det? Hvad hvis jeg har? Skat. De mænd der, de tror, at alting ordner sig af sig selv. Snakker bare om alt det usynlige arbejde, vi kvinder altid skal gå og gøre, og jeg er med den hele tiden. Men skat, jeg ligger da mærke til dig nu. Ja, men det er jo 이렇게 루비를 없앤 장본인이 캣이라는 걸 암시하며 드라마는 음산한 분위기로 막을 내리는데요. 엔딩에서의 세실리의 혼란스러운 표정은 비로소 이 시점에 이르러서야 자신이 생각보다 훨씬 더 큰 사건의 공범이 되었음을 뒤늦게 깨달았다는 의미입니다. 지금 보신 넷플릭스 오리지널 우리가 숨겨온 비밀은 부조리한 사회를 꼬집는 매우 현실적인 스토리로 호평을 받았는데요. 흉흉해진 세상답게 오늘날의 많은 사람들이 불이나 범죄를 봤을 때 침묵을 택하는 경우가 많습니다. 이 드라마는 이런 침묵이 중립을 의미하는 것이 아니라 암묵적 동의를 의미한다고 꼬집는데요. 하지만 그렇다고 해서 이렇게 침묵을 지키는 게 굳이 잘못된 일이라고 주장하진 않죠. 그저 이럴 수밖에 없는 인간의 무력함만을 강조합니다. 드라마의 각본가는 우리 모두를 콕 집어 세실리의 입장이 되어보기를 강요합니다. 범죄에 대한 아무런 증거도 남아있지 않은 상황에서 당신이 나섰다간 괜히 당신 아들만 힘들어지고 남편의 사업마저 망가질 수 있다. 이런 상황에서 과연 당신이라면 침묵을 깨고 옆집의 진실을 밝히려 할 것인가? 라는 무거운 질문을 던지죠. 비록 해피엔딩이라고 할 순 없었지만 생각할 거리를 남겨준다는 점에서 인상 깊게 본 드라마였습니다. 우리가 숨겨온 비밀은 총 6부작이며 넷플릭스에서 정주행 가능합니다. 재밌으셨다면 좋아요와 채널 구독 부탁드립니다.